Man kan løbe mig. Ja, du er simpelthen så dygtig. Ja, du er meget dygtig her. Så dygtig til at møde verden, hva'? Ja, du er meget dygtig til at møde verden. Skal jeg vaske bukser nu? Godt, jeg ikke tog min yndlings på, hva'? Jeg var lidt glad for dem. Vi prøver at gå ind igennem parken her. Ja, lad os prøve det.